tempo. Det her. Det skal være perfekt. I må ikke én gang røre. Havde I været yngre, så kunne vi sige, at de kugle der, det var bomber. Det går ikke i dag. Gør det stille og roligt. I kan bare tage pausen. Tag pausen, der. Ingen køkørsel. Det er der rigeligt af på motorvejen. Der. Hold. Yes. Stille og roligt. Indtil i de her træningspas handler om fart. Intet. Men om kvalitet. Hold an på forfoden. Læn jer over. Og så brug armene her til at holde balancen. Yes. Aktivt redskab. Yes. Yes. Meget, meget bedre. Yes. Og bare tag det stille og roligt. Tag lige en pause. Hvis I har brug for lidt væske eller noget frugt, hvad er det derovre? Og vi har aftalt, når vi skal have en pause, tager I ikke noget. Så jeg lige skabe bare på. Er det godt? Stop igen, eller skal bare blive ved? Kom. Bare blive ved! Vi ændrer lige om lidt. Ja, næste gang du kommer, så ændrer vi den lidt. Det er jo det, hvor Knacks kommer ind med rytme hans. Er det ikke rigtigt? Ja, fantastisk. Bare kom herover. I skal arbejde, hvor benene kan komme ud til siden, så masser af plads. Større rundkreds og mere plads imellem jer. Okay? Ja, det skal du bare ind med. Det var afslutningen af den næste, der var. Kan du ind på landet? Ja, helt. Nu skal I prøve at høre. De øvelser, jeg lærer jer her, det vil jeg gerne have, at I er opmærksomme på, hvor nogen af dem, alle sammen, er skadesforbyggende. Nogle af dem kan I med held lave hver dag, de trækker ret lang tid. Og så slipper I for rigtig mange skader. Og heroppe, så vil vi have... Ja. Og vi skal bruge det cirka det her vægt her, så vi kan lære teknikken med det.
plads, vi står. Og der bestemmer I jo selv, om vi vil sige, at jeg har sagt det, at vi skal være en bruger af den plads. Så kan vi få sådan en del af den. Det er også bare brug af den. Ja. Er I med på det? Godt. Her. Så prøver vi lige sådan her. Så prøv at lægge dig ned. Den her øvelse, den skal I lave. Start, tager den her. Bøj benene. Yes, og så strækker du armene. Her. Så ligger du hovedet ned i bukken. Her, og så ser du her. Herfra. Og så kører du den ned, så du næsten rører græsset. Okay? Her. Så trækker du den ind gennem næsen. Og så kører du op igen. Og puster ud gennem munden. Er det ikke? Fund på det. Nej, eksperter siger, at du trækker ved. Okay. Trækker ved. I øjenhøjde og så tilbage igen. Yes. Yes. Når jeg tager 12, så sidder jeg bare op. Jeg lægger flat. Så kan jeg se. Ja. Til den næste. Og det her, det tager tid i dag. De næste gange, så skal vi komme til det her øvelse her. Der kabel. Kun op til øjenhøjde, men. Der til øjenhøjde. Ja. Og samle. 12 med hvert ben. 12 med hvert ben. Bare kør. Der skal ikke bruge plads. Og bare skift med benene. Altså, først højre, så venstre. Det er ude. Stræk. Træk hvert ind gennem næsen, når I trækker knæet op. Og når I tager benet ud, så puster ud gennem munden. Og det skal bare være naturligt, okay? Så får begge dyr liggende i jorden. Det er fint ud. Super. Helt ud til siden.
synes, det er vigtigt, at du gør det rigtigt. Det næste er, inden vi skal i gang med flaskerne igen. Okay, du kan vente. Okay. Du skal ikke stresse. No. Så ligger du bare. Så trækker du knæet op over maven igen. Bare det ene ben. Det er. Ved I, hvad det vil sige? Flex i foden. Ja. Og så strækker du det helt op igen. Så meget kan. Hvis du holder flex. Kør helt ud. Kør helt ud. Og ned igen. Det er. Yes. Så det andet. Helt løs det her. Flex. Og kør. Yep. Og træk den helt. Okay, så kan I mærke, at det spænder. Det er. Og når I trækker op igen, knæet op over maven, trækker det ind til den næste. Og kører ud igen, så skal I mod 12 med hver del. Og det er vigtigt, at I holder flexen hele vejen ud. Og hvis I gør det rigtigt, så kan I mærke, at det strammer lidt i benen, når I kører ud. 12 med hver del. Så du igen munden, når I kører benen ud igen. Der er været en til næsen, når du trækker den ind. Yes, så 12 med flasken. Vil du have din egen flaske? Ja, men bare gør det hjemme. Er det ikke rigtigt? Vi laver det hjemme. Yes, lav 12. Igen med øl, den med flaske. Den med flaske kalder vi den. Og jeg sender nogle papirer ud til jer, hvor I har øvelserne hjemme. Husk at bøje benene. Fodsålerne der, og husk hver tag. Helt strakt arme. Og når vi er færdige her, så bliver det sådan lidt af. Godt, Rejse, du har fået kaffe med. Yes,
Er I med på det her? 12 er det. Så det er... Hvor mange sagde du 12? 12! Altså, det er ikke mig, der har lavet det. Nogle gange har jeg tænkt på, hvis jeg træner piger eller kvinder, om jeg turde, det vidste jeg ikke. Ja, når I er færdige, så er det en sidste gang med flat. Så er vi færdige. Og nu må I godt gøre det der med flasken. Bare jeg har, nu har I fat i øvelsen, ikke? Så må det gerne gå lidt tippere. Der. Kun op til øjenhøjde. Kun op til øjenhøjde. Og så ned, og husk vejrtrækningen, okay? Yes, så bare kør sådan lidt jævnt der. Bare I lære den bundlægge. Når I er færdige, så kan I bare sætte jeres vand over i skyggen. Så laver vi lige, så er det den sidste, og det er den, jeg gerne vil have, at I laver et par gange om dagen. Lige inden I skal sove, når I har sovet. Eller, det er for jeres egen skyld. Okay, så når I er færdige, så bare kom her ud, guld. Og det er den, der på det dokument, jeg sætter ud til her, der hedder den de gode, eller den gode. Den hvad? Den gode. Og der er ikke noget som helst fræk. Nå, nej. Desværre. Nej, desværre. Jeg sidder nu bare og griner mig hver gang. Nej, sådan... Det lyder, at jeg bliver en vand, når du går. Du bliver ikke en vand. Nu skal I se her. Prøv at se her. Samle sådan her. Her. Albuerne sammen. Det er det. Sådan her. Og så trækker I med den i næsten. Og så samtidig så hæve I dem og holde alt muligt det samme, så længe I kan. Herop, og så løber I herop. Prøv at strække armene, strække armene, strække armene. Så vender I, og så kører I tilbage. Så kører I bag i ryggen. Okay? Den der. Åh, så man knæk. Ja, ja, og det vil knække. Prøv at se her. Og det gør det også her. Knækker i det gamle skrog. Hvis I, prøv at høre her. Når vi er færdige med at træne. Inden I skal i seng, hvis der er tid i skolen, når I kan, fordi når I sidder i skolen, så kan I ikke undgå at låse. I kan ikke undgå. Det her, det stykker på den her, det ser her. Her. Og det er sgu noget, I kender. Harddisk, det ved I fandme, det er, ikke? Og bare rulle, der er rigeligt med wifi her. Men her og her, det er selve harddisken på kroppen. Der sidder nogle mekanismer, der styrer blodgennemstrømningen i jeres muskler, og de hammer det væk. Så et øjeblik, at det bliver spændt, så sker der noget, hvor nogle gange, når jeg arbejder, så får musklerne ikke blod nok, og så kommer skaderne. Den her øvelse, I laver her, hvis I laver en 10-12 stykker nogle gange om dagen, så holder den det her ufrivilligt. Samtidig med det øvelse. Og det vil sige, som menneske skader. Det vi snakker om, det er skader. Gange om ugen, så lave de øvelser, jeg har lært jer, og jeg sender det ud fra dokument, så lave dem hjemme. Og det er så rart at være skadesfri, for der er ikke noget værre end at blive skadet. Jeg har selv to drenge, og de var skadet, de var til at blive sindssyge af ved en af hende. Fordi de var så rastløse.
Jeg ved ikke, om I har gjort det, men det kan der godt. Nå, er I med på det her? Kan I lære den her? Gode. Så lad, jeg prøver hele vejen op. Kom, Møller. Du er, det er så fantastisk. Atlet er du. Og så vender du. Ja. Ud. Ja. Yes. Godt, så går vi herover. Øvelse. Her. Dreisig spiller ud. Løber ud i en vinkel. Spiller op på det brede punkt. Til hævet. Der. Når du får den, så spiller du tilbage til center. I det øjeblik, at han spiller den tilbage, så overlapper du. Er med? Og så sender du den lige fødderne på ham. Okay? Kan du se det? Er du okay? Her, du løber ned, og så afslutter du det omkring den runde, flade, orange. Okay? Der afslutter du enten med en inderside venstre, der, eller et løgret rest derovre med venstre. Herovre med venstre, okay? Og I kommer til at være begge der. Hvor er vi for tælle? Thank you.
første 10 år, det er de værd. Det er fantastisk. Kan vi afslutte med indersiden? Yes. Men prøv at høre, er der en af jer, der kan give mig instruktionsmomenterne på mit indersidsbar? Der er en, der kan fortælle mig, hvordan man udfører. Det skal ikke være generet. Det må ikke være generet. Ja. Møller, kom. Hvad fanden er det? Skal jeg sparke? Nej! Du skal vise, hvad du skal, når du løber til. Bare. Få en bold af det. Den der. Du skal ikke sparke. Nej. Du sparker lige over i skærmen. Den der. Eller så lidt mere. Prøv at komme ind. Vi er enige om, at nu sparker jeg med højre. Okay? Jeg har et tilløb, hvor jeg løber til bolden her. Og så skal jeg time mit løb, så jeg placerer min støttefod. Sådan her, ikke? Er I med på det? Ja. Godt. Så skal jeg ramme indersiden. Hvor skal jeg ramme bolden hen? Ja. Hvor på bolden? Ja, ekvator. Det siger vi bare klap. Det siger vi den op i krydset. Yes. Og her, når vi går ind her, så skal I prøve at spænde op. Spænd op, så anklen er spændt, okay? Kommer ind, og så... Og der skal vi følge op. Det kan jeg ikke, så springer musklerne. Med borsten med det. Spænd op, og så ram den ren. Og I kan høre selv, hvornår I rammer den ren. Og det skal I lytte godt efter. Og hver gang I kan høre... Det er dejligt. Løgret, Frist. Hvem kan vise mig det? Eller, det er også løgret. Yes! Nej, det var... Kan du? Ja. Det løber igen. Og du skal bare vise... Nu skal du sparke det. Du skal sparke det. Du skal bare ikke sparke. For det vi laver nu her, ved hvad det kaldes? Modellering. Kan I ikke godt lide at arbejde med modellering? Nej. Nu... Det kan jeg heller ikke. Jeg får beskidt, ikke? Men nu modellerer jeg med jer, og der får jeg lige... Er du med på det? Kører bare hen, ligesom... Jeg vil jo bare... Det er, ja, løgret vrist. Ja, det kunne også godt gøre sådan der, men det er... Ja, det er et løgret vrist. Ja. Det du er ved at vise nu, det er en halvlæggende vrist. Ja, det kan også gøre sådan der. Jeg plejer bare med at gøre lidt mere sit-ins. Ja, det er halvlæggende. Det er halvlæggende vrist. Det er faktisk det bedste, sparkeforår til pasninger. Hvis I mestrer det rigtigt. Men når I kommer her med løgret vrist, så kommer I ind her, og så er det, ja, vi skal have knæet ind over, okay? Har jeg placeret støtteben rigtigt her? Nej, jeg vil have det lidt længere ude her. Men her, sådan her, og så går det lige frem, og så er det strakt bræst, okay? Halvliggende bræst. Så gør vi et tilløbe, skråt. Her, så kommer vi ned, og så der. Og så hvis I strækker bræsten, når vi arbejder med det om lidt, hvis I gør det perfekt, så vil I kunne se bolden køre i lige linje i den retning, hvor jeres støttefod ejer. For uanset om det er inderside, eller det er løgret vrist, eller halvlæggende vrist, så støttebenet, det fortæller, hvor bolden ender hen. Det giver retning. Så hvis jeg har en støtteben, der viser her, så går den derind. Og så her. Og hvis I strækker vristen, så bruger det ikke. Så går det i en lille og så er det perfekt. Og så har det underskud. Det vil sige en dyb aflevering med det rette halvlæggende. Så får det det her underskud, der gør, at når den lander lige foran ham, der løber, så ligger den klar til. Er I med på det? Nu arbejder vi først med indersiden, hvor I står selv og arbejder i skyderbar. Fordel jer lige her imellem.
og så arbejder vi teknisk med indersiden. Og det betyder ikke en kæft med hårdhed, men det betyder, at I kigger efter, om den rammer der, hvor I vil have det, og om I kan mærke, at I rammer det rigtigt. Det er det vigtigste. I kan mærke i balance, når I rammer bolden. Er I med? Og vi kører bare. Kører bare derfra. Eller skal vi give en rækkefølge? Ja, det kan vi bare tage en gang. Jo, jo. Og det der så er det gode. Her. Og det I så kan, og I må meget gerne kigge, når hinanden gør det. Fordi det kan være, at du siger, hov, nu så du den fra jeg lavede. Sig efter det nærmeste bolde her. Hov. Lidt mere rent. Lidt mere lige tilløb. Ja. Ja. Kom bare. Ja. Sådan. Det var. Kunne I høre det der? Kunne I høre det? Nå, ud pis. Kunne I høre, det var ren ramt det der? Ja. Ikke det, må jeg sige. Det er klart. Det kan høre ikke. Det var godt. Yes. Tak for det. Ja da. Yes, kom, ud igen. Nu tager vi lige indersiden med jeres dårlige ben. Altså, det er ikke dårlige, undskyld. Det er knap så gode ben. Og så bagefter går vi over til løgretbrist. Det var det, jeg gjorde før. Ja, ja. Jeg tror, vi skulle lave noget ret for. Ja, ja, det er fint. Nu kører vi. Er I alle sammen højre ben? Nej, jeg er venstre. Du er venstre, okay? Det er vi begge to. Så I kører med højre nu, og I andre, I kører med venstre. Okay? Kom bare. Kør bare igen. Ja. Ja, det var skidt. Ja, det var rigtig godt. Fordi det viste nogle ting. Ja. Ja, da. Og I er venstre ben. Ja. Ofte. Ui. Prøv lige at høre her. I skulle da rimelig gode med begge ben. Lidt af fint. Ja, ja. Altså, rimelig gode. Prøv at komme ud med bolden igen. Ofte, hold lommen i for. Det er klart. Ofte så vi. Og du er til en der er bevægelig. Det kan ikke være godt. Ofte så vil vi se, hvis vi skal bruge det mindre gode ben, så kommer vi til at være for løgrette. Så kommer støtteben alt for tæt på, fordi der er et eller andet op i hjernen, der gør, og så kommer til at se klundet ud. Det gjorde I ikke. Ingen af jer, det gjorde du heller ikke. Der var, du kunne have justeret en smule med støttebenet. Og det er som regel, hvis sparket er skidt, så er det støttebenets placering og tilløbet. For det, der er vigtigt, når I skal afslutte, hvad end, uanset hvad spark det er, det er, at kommer I driblende med bolden, så lige inden I skal afslutte, der kigger I, hvor målmanden, og så kigger I sgu på bolden. Og så knalder den i kassen. Okay? Der er den, har I set den der sommeren 92? Hvis I ser den, for det er førende rigtigt. Rigtig har mødt noget vildt. Det er også rigtigt. Ham var jeg god venner med. Jeg kendte ham. Snakket med ham. Altså hans søn. Og den der scene, der er i filmen, den er god nok. Han var træt af John Faxe Jensen. Fordi når han afsluttede på mål, så lignede han dog hver gang. Så træner han selv John Faxe, og så går han hen og siger, hvor der stop. Næste gang, så rammer du det. Og så kig for helvede på snørbåndene. Og det er rigtigt, og det er Richard har hørt. Skidesøde og sjov at snakke med, og hans fysiske miljø hammerne mod. Men her, det er kig op, hvor er målmanden? Og så kigger I ned, og er det på snørbåndet? Nej, på bolden sgu. Så I kan få den ind der, så får den. Og der har I set, hvor bolden er. Så støtteben peger i den retning, hvor I ved, at målmanden ikke var. Og får I den lagt ned der, og holder afslutningerne.
omkring knæhøjde. Og ude i siderne, så er det de færreste målmænd, der når derude. Uanset hvem fanden det er, så skruer I altså. Men de fleste af jer, når I kommer igennem, så skal den bankes i kassen. Og det er meget sjovt, fordi det gør de fleste. Der er ingen, der har tænkt over, at selvom den kun lige triller over stregen, eller den bliver hammeret ind, så nettet er ved at gå i stykker. Det tæller stadigvæk kun på et måde. Så styrke er pisse ligegyldigt. Præcisionen er det vigtige. Okay? Nu prøver vi lige her, og så... Nu tager I løgret vrist. Og får den banket i kassen med gode løg. Hva? Første gode. Første gode. Og uanset hvad, det er et af de to små mål, I skal ramme. Du skal tælle. Rammer I stolten, fylder I op på den. Okay? Vent så. Kør bare. Yes, kom bare. Ja da. Træk vristen lidt mere. Ja, ganske udmærket. Ja! Hvad skulle du? Du skulle mere ind over bolden. Det er dem. Ja, ja. Mere ind over bolden. Mere ind over bolden. Det skal ned under knæhøjde. Kom igen. Ja da. Vi tager en gang mere. Men kig på tilløbet. Stræk vrist. Ved at åbne i hofterne. Vi tager en gang med det gode. En gang til med det gode. Og så prøv at høre her. Når I sparker, så fører benet igennem. Ikke? Stop det. Hvornår er det, vi gør sådan her? Bum. Et bud. Får vi et cutback. Det vil sige, at der bliver sådan en modløbsbold, ikke? Så er det godt at gøre. Sådan her. Bum. Hvorfor? Det ved jeg. Det virker faktisk. Det er rigtig godt. Det er skudt. Men det virker. Der skal ikke føre benen igennem. Her med medløbsbolde, eller hvor de ligger stille, så fører benen igennem, ligesom hvis I spiller galt. Spiller galt. I halve, der har de folk til at spille galt. Herude på eventyret, der gør vi det selv. Er I med på det? Prøv at føre benen igennem. Ja! Yeah. Før benen igen. Hele vejen med. Jo, ha, det er flot udført. Giv lige bifald. Det var flot udført. Det var det. Ja. Jeg kunne ikke nå rapporten. Nej, nej. Åh! Der ramte i stolpen. Ja! For satan! Jeg må ikke klare. Stål nu. Okay. Bare med lampen. Ja, og husk. Præcision før kraft. Kom bare. Ja, ja, ja. Wow. Med en over bolden, vel? Ja, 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 ja. Det er meget anerkendt. Træningsøvelse. Og balance. Og en skud. Så hvis du holder den 5 sekunder på højre på basen, så tager jeg 5 sekunder med venstre. Prøv det. Kom der. Prøv lige at komme med bolden igen. Ja. Det skal han ikke. Ja. Hvorfor? Fordi i et øjeblik, han bevæger sig ud her. Så har han åbnet i hoften, kan tage den her og spille den vej. Det vil sige, at han kan agere til alle sider. Er han her, så har han låst i hoften. Er I med? Godt. Her, kom bare i overlappet. Og så spiller den, når han er der. Så er bolden tættere på mållinjen. Det er ret i, ikke? Hvad er det så, han ikke kan blive? Offside. Prøv at løbe længere frem. Hvis han er der, så kan han blive offside. Så der, hæb der. Timing i det her gør en helvede forskel. Så vi er op, I kan gøre det her. Der, så tager du den, kører rundt uden om de kejler. Og så her, prøv at høre her. Her, løgret vrist, sigter du efter den der. Og nu arbejder vi kun med løgret vrist. Efter fjerneste mål. Er I med?
så, hvis jeg rammer den nærmeste til, at tage jorden? Med på det? Sæt lige skabet. Åbne hofter. Ind og sige afleveringer. Tag en balancerende berøring, hvis I har behov for det. Det skal hellere være præcis, end at gå stærkt. Er med? Kør. Og han bestemmer. Yes. Husk det brede punkt. Yeah. Yes. Og han der løber derude skal time, så han ikke bliver offside i forhold til, hvordan han bliver spillet. Ja da! Nu kører vi konkurrencen. Det starter.
med, at vi her, og det er ligegyldigt, hvor I starter, vi skal have med os en bold, så dribler I. Her, der dribler I på ydersiden her, så kører I lidt ud her, og så med venstre sigter I efter enten det lange eller korte, og så tæller I scoringer. Bakform, det bestemmer I selv, okay? Så I skal bare køre på, for det er på tid. Så det er ved at få fat i en bold, og når jeg siger nu, så kører I, okay? Og så tæller I scoringer. Ung, I bestemmer selv, I må blande jer, I må være derovre, I må være der. Det er lige vildt. Find jer en bold hver, hurtigt. Alle, en hver. Jeg har brug. Bønne, tag lige med til mig. Bønne. Og så handler det jo vanvittigt meget om at hjælpe hinanden. Og det tæller ikke, hvis vi vil vist blokere en modstander. Okay. Hen ved hver side. Vi vil gerne blande jer. Man går bare lidt tilbage her. Starter lidt herude. Sagde noget værre prøv. I skal drible på indersiden og så rundt udvendigt om det nyder, okay? På indersiden. Jo, her og ud her. Og så en afslutning, okay? Er I med på det? Ja. Alt sammen kører. I kører bare. I skal bare så og I kører bare. Kør. Bare ikke kommer til at banke hinanden. Ja. Kom igen. Tæller bare. Vind, går du? Væk er jo! To! Ja, en! Kør! Tiden er startet! Vi har det omhyggeligt med jeres afslutninger ind over bolden, når det er kun de små mål! Og I tæller! Nej! Jeg glemmer vi posten! Husk Viborg! Den er gået ind! Ja! Ham! Det er 5! Så kan du gøre med 5 mod 5! Den havde været! Okay, det er godt.
igen. Ja, ham også igen. Ja, flot, Møller. Jeg går over til venstre igen. Ja. Hey, Hostrup, Hostrup, Hostrup. Hvor spiller du til den? Nej, nej, nej. Sammen med ham. 25, jeg troede jo mod hinanden. Ja, kom igen. Vent. Hallo, vind! Vent. Den er den halv gå ind. Den halv gå ind, tak for færdelig. Åh, helvede, Hostrup. Jo, du vil. Nej, du vil ikke. Nej, det vil jeg ikke. Nu skal vi prøve her. Nej, det vil jeg ikke. Selvom det. Jeg har lyst til at skyde lige nu. Ja, det er jo. Må vi ikke flække en lille flaskebar? Nu kommer der næste del af konkurrencen ung gammel. Vi har sådan, at det ved jeg, at vi gamle, vi skal vise vejen for de unge, for de gamle starter. Og det de skal have, det er, hvis I kigger, der er fire orange pandebær, der ligger der. Det er det område, der hedder afslutningsområde. Og så er der markeringer, hvor den elgamle, der står henne, hans medspiller, vil være to bolde. Okay? I må selv bestemme, hvem der skal starte. I skal alle sammen herinde og afslutte. Jeg kan godt tage den. Ja. Nej, det kan jeg ikke. Jo, det gør jeg. Jeg skal bare lige have så, jamen, I skal bare gå ud til hver pind. Hvor skal bolden hen? Pind der. To til hver pind. To bolde til hver pind. Ja. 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 Unge! I kigger, lytter og lærer. Vi skal have en derude. En gammel derude og en gammel derude. Ja, jeg er gammel. En ved hver. Ja, skal du derovre? Nej, skal jeg gå med en gang? Ja, ja. Og I andre, unge, kan I lige gå væk? De ældre, de har hader, de kan styre. Nej, skal vi tage tre bolde hver? Ja. Tre bolde ved hver pind.
Unge, prøv at trække lidt ud. Med bolde. Er der ikke femmer? I må gerne. Lige fem sådan er I alle sammen har femmer. Jeg har femmer. Adam, han har to fire. Skulle du skyde de to femmer? Sæt lige to femmer over. Det, de går ud på. Jep. Her er det tid. Vi skal prøve at høre her. Der handler det om hyggelighed. Og det vil sige, at vi starter her. Nu sender I en hård aflevering, indersig aflevering ind. Lidt op, ikke? Så har du der, der har du to berøringer. Det vil sige en dæmpende aflevering, og så en afslutning. Ja. Så kommer der en aflevering derfra, derefter derfra, derfra. Okay? Er det de små mål, de skal? Og det er kun de små mål. Det er den ret. Ja. I det øjeblik, at han rammer stolpen, så følger han op og får den passen. Er I med? Vi får, det vil sige i alt, kan I rende ud 4 gange 3 spark? Ja. Og så bagefter, så er det der går ind. Så er det der går ind, så er det der går ind, der går ind. Der går ind. Ja. Hvad mere? En afslutning til husk det, vi har gennemgået med støttefod på parret hen. Det næste, indersig aflevering. Tilpas, tempereret, fart, retning, det hele. Så fuld fokus, er I med? Og jer derude, gerne sig hans navn, når I er klar. Eller også, du herinde siger, hæp, så er du klar. Er I med? Hvor mange runder? Du får 3 for hver. Du får 12 afslutninger, og så skifter du. Yes, kør. Nu skal I prøve at høre her. Det der lige ind, nu har jeg ikke sagt til dig. Men der var ikke én gang bolden lå stille. Men fra I får den der ind, når I har første røg, må den ikke ligge stille. Hvis den når at ligge stille, inden I afslutter. Så er den færdig. Nej, nej. Du skal bare være inde på de fire orange. Du har et helt område at arbejde på. Men du modtager bolden, den må ikke ligge stille. Det vil sige første røg, der skal I spille jer selv. Til mig, så er det sjældent. Jo, men den er galt. Ja, fordi jeg er den her. Men jeg har sådan en.
træningsgruppe inden på Snapchat, så kan jeg sende den med dig. Kun for dem, der har de andre. Nej, okay. Så bare tage en hurtig berøring, sådan der. Ja. Hvad er det for et ord, nu når vi også filmer? Ja, er det sådan noget, hvor man skal sparke med vrist eller hvad? Nej. Det er fint. Hvor skal jeg nu? Nej, jeg ved på det. Hvor mange bærer så lavet fint? 6. Ja, og sodavand. Ja, det kan man godt sige, at det er godt at være unge igen. Elias, er det der femmer? Det er dejligt at være unge. Ja, Simon. Er I færdige? Nej. Sim, du er lige nærmest. Sim. Og jeg siger bare til jer, at det er svært, det ser ud. Kom, er du klar? Er vi klar? Ja, kom. Og husk, den må ikke lægge stille. Ja, blot det her. Blot udfør. Ikke en kig op. Kom igen. Ja. Ja, da. Kom igen. Kom igen. Yes. Sådan gør vi det. Godt. Ja, okay. Kom igen! Oh. Ja, følg op! Yes! Så! Jeg kommer. Hvor mange har han? Ja, der er 3. Ja da! Kom igen! Ja da! 5. Hvad så? Den sidste. Kom igen. Sidste skift. Det er ved at være klar. Hvem starter? Jeg vil godt tage det. Kan I se, hvad det er gode på? Jeg går lidt længe tilbage i den her. Husk. Var det kun dagligt? Eller var det? Ja, Adam, tag den over. Jeg har min. Så. Der mangler 2-3 derovre. Nå, er det last man standing? Er du klar? Ja. Og det er jo ikke dead man walking. Det er. Åh, hvor er det godt! God start! Pick up! Er der 5 der, eller hvad? Ja, god! Hey! Yes, kom! Kom igen! Det er bag dig! Bønne, ja. Det får du. Kom her, Bønne. Kom igen. Ind over bolden. Ja. Var det det? Godt.
kører vi jo 5 på det. Jeg vil helst have 14 med jer. Men vi har ikke nok. Han her, det er ham, der arbejder. I skal med indersiden spille ham god. Det vil sige, at I skal servicere ham på bedst mulig vis. Han har 2 berøringer. Første berøring og en afslutning. Hvis han, den ligger direkte, han afslutter først, det er fint. Men det, der er vigtigt, det er, at den ikke må ligge stille herinde. Og så tæller vi scoringerne, uanset hvad sparkeform I kommer med, uanset hvad ben I bruger, det er skide ligegyldigt. Men det er kun de 2 små mål, så tæller I. 3 spark for hver. Kør, kom. Vi kører bare, når I er klar. Når I er klar.
står nu, så skal de her ud. Bare 7 minutter. Ja, ud. Ja, der har jeg vel. Yes, come on. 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 Yes, come on.
Du lige være vælte over dig selv.